Hvad så? Hvad så der? Hvad så der? Hvad så der, mand? Hvad så, mand? Okay, vi har Danmark herover. Nej, hvor var det nu herover? Vi har Danmark herover, så har vi Kalifornien herover på den anden side. Yo, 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 good weed, mand. Helt sikkert, mand. Christiania Sport Game, mand. Det er totalt fedt, mand. Jeg har lige fået lavet mine tænder. Se hvor hende jeg er. Se hvor pæne mine tænder er, mand. Jeg er så glad, mand. Jeg har det så super godt, mand. Og så jeg får lige en god froder, og så måske ud og løbe en tur eller sådan noget på Christiania eller sådan noget. Nå, men okay, men good weekend to you all. Good weekend to you all. I hope you have a happy evening. I'm gonna take a run on Christiania Freetown game, and then I'll get back to you as soon as I can. Alright, bye.